Hjertelig velkommen til episode 2 af Danmark mod nye mål. Vi skal da spille den første kamp i Nations League mod Wales på hjemmebane. Og vi har stadig den her landsholdsudtale, som vi lavede inden kampen mod Cameroon, hvor vi vandt 2-1 efter overtid osv. Ikke særlig skøn kamp. Men nu har vi fået skiftet lidt ud på holdet. Ny startopstilling. Vi har Schmeichel på mål, vi har sat Christensen og Kjær ind i midterforsvaret. Dumisi han får lov til at starte på venstre bak, han spillede en fornuftig kamp i sidste gang. Vas kan man diskutere lidt om han skulle starte ind eller ej. Jeg synes han er stærkere end Ankersen, så lige nu der er det ham jeg foretrækker. Så har vi Delaney kommet ind på holdet sammen med Højbjerg, som også spillede en fornuftig kamp, scorede mål på straffe. Rorskov synes jeg også gjorde det sådan rimelig. Så han fik også sådan Falk fik godt indhop i stedet for Sjøne. Fischer, vi mangler noget på den her venstre kant i stedet for Sisto, som skuffer mig lidt. Og så har vi Josef Poulsen, som ikke rigtig viste noget i sidste kamp, men er nok den bedste angriber, vi har med lige nu. Så det blev kamp, eller var startopstilling mod Wales i Nations League. En kamp, vi er favoritter til at vinde. Så det gør vi forhåbentlig også. Jeg har arrangeret to venskabskampe. Jeg tænkte, en revanche mod Kroatien på udebane. Få en revanche mod dem, der var så trælse mod os til VM. Så nu får vi en revanche mod nu her. Det bliver så den 16. november. På udebane, som sagt. Inden da, der har vi lige tre Nations League-kampe, der skal overstås først. Men ja, kamp mod Wales. Det skal være en kamp, vi skal vinde. Vi er stærkere på end Wales, det er vi. De har jo Gareth Bale, som nok er den spiller, vi skal holde øje med, som ikke skal have ret meget plads. Så lad os se. Det ser ud til at være et godt fyldt parken, det er jo altid. Vi skal lige have nogle modstandssituationer, der har vi godt. Det er jo altid rart, at parken er fyldt. Der var 26.000 til kampen mod Cameroon. Det var ikke synderligt mange. I virkeligheden blev den her kamp spillet på Aarhus Stadion. Du viser, at jeg kom ind indlæg. Hvor Danmark de vandt. Lige efter, det var faktisk lige efter den her krise med deres aftale. Hvor de spillede Slovakiet inden, og så mødte de så ind til den her kamp. Men 50 sekunder er gået, og en chance der til Wales, som Schmeichel redder. Højbjerg, Falk, kører godt op igennem midten, så er det Jesus Poulsen, skal scores, skyder lige på Hennessy. Ja, udmærket start. Rigspark, Wales, Robert Skov, clear den væk. Han skubber han væk. Så har vi Christensen, der rydder op ind i forsvaret. Fornuftigt. Poulsen, så er det frem Poulsen. Aflever. Han kører selv hele vejen. Hendes er et eller andet gået til Jørgensbak, som Daniel Vast tager. Ligger han godt indover. Poulsen. Ikke Fischer, men Poulsen. Dumise med indkast. Det er skidt indkast. Ramsey. Woodburn. Ramsey, Vokes, Brooks. Det skal der ryddes op. Det kan vi da ikke. Sam Vokes scorer til 1-0 for Wales efter 12 minutter. Og den kan så meget lige være tilfreds med derinde. Synes jeg godt nok, det var en, han skulle have den der. Det var skidt. Det var Andreas Christensen den her gang. Vi skal nok nå det. På hjemmebane. I parken. Det skal gerne blive et fort for os. Nu skal det ikke lige det bedste landshold udtaget endnu, men nu ser vi. Dumisi. Christensen. Tæt på at gøre det godt igen. Hænder til en lang bold frem. Hvad så, Kjær?
Bale har bolden. Dermot. Williams, Allen. Williams igen. Jeg skal altså op og presse strenge, altså. Skov. Rasmus Falk. Josef Poulsen. Sådan. Nej. Offside. God nok. Ew. Ew, ew, ew. Bale er træt. Ah, det er ikke... Det var ikke den bedste første leg. Det må jeg sige. Vi skal til at overveje, hvad vi skal gøre her. Vi sender lige en pause. Josef Poulsen har ikke spillet sin bedste landskamp i hvert fald. Og så Falk vil være træt. Og Skov er ikke helt oppe at køre. Spørgsmålet er, om vi skal have en... Ja, hvad skal vi have ind? Kan vi sætte Vasser på højre kant? Ah, det kan vi ikke rigtigt. Sisto. Prøv en sidste rolle højre. Og så er det Sjøne i stedet for Falk. Ah, vi venter lige lidt. Jeg tør ikke ændre noget nu. Venter lige lidt. Rotskov. Andreas Christensen. Så får han lavet om på den fejl, han lavede midterforsvarets første halvleg. Det var godt, Andreas Christensen. Det var godt, at vi ikke gjorde noget nu. Skov var en af dem, vi skulle have haft ud. Eller Poulsen, så det var, han var også lidt i vælten. 38.000, fyldt pakken, det er godt. Så er det hjørnespark til Wales. Så skal jeg så ud og rydde op, drenge. Ud og rydde op. Det er Andreas Christensen igen, tror jeg. Ej, Andreas Christensen. Nu er der. Og lige kommer manden. Hvor kommer han ind hen? Han er derovre. Er det ikke Andreas Christensen, der skal... To minder for os fra lige herovre. Kære. Christensen står hernede. Der er en, der skal holde øje med ham der. Så er det for Domizio, at vi går frem til ham. Det er dårligt forspil. Åh, Smeichel, han er så godt og usikker. Rasmus Falk, du kommer ud. Rort Skov, Pion Sisto ind. Ja. Dobbeltudskiftning. Det er forsvaret, den er galt, hvad tror jeg. Hvad sker der her? Domizio går ud. Fejltakling er... Ja. Hvad er det, der går med? Okay, jeg tryk. Højbjerg. Så den ene går frem. Så er der nogen, der glemmer. Det er Dan Vest, der glemmer sin mand der. Domizio har i hvert fald lavet nogle fejl, det kan jeg se på hans tal. Så det bøjler sådan noget i stedet for. Domizio. Sjøne. Kom så, Poulsen. Skal du skyde, Poulsen? Sådan. Josef Poulsen. Efter en forsvarsfejl af Wales. Det er Williams, der ikke får tæmt den her og skvatter bagefter. Og så sætter Josef Poulsen bare lige direkte op.
Vi satser hele butikken frem nu. Hele butikken frem. Svinder med frisbakke. Flat ud til Poulsen. Poulsen. Ind til Fischer. 3-3. Så er vi Danmarks vejs igen næsten. Svinder med en god aflevering der til Poulsen. Ser lige, han står fri. Poulsen kører sig ned. Og prøver at lægge den ind til Fischer der, og så faktisk bare tørre den ind. Iskoldt. Kan vi nå et mål mere? Kom nu. 10 sekunder. Ah, det når vi sgu nok ikke. Ja, det er fint. 3-3. Ah, Risse Domisi havde en godt nok svær kamp. Spillede sin dansk kamp nummer 25 til Poulsen. Den bedste spiller for os. Kampens bedste spiller mig så var Sam Vokes fra Stoke. Spillede en 8,8. Det er ret godt. 21 skud, 12. Vi skal være bedre til at få afsluttet inden. Vi skal være bedre til at afslutte, det er helt sikkert. Og så tror jeg ikke, du lige blev udtaget til næste landskamp. Jeg kan få den anden venstre bak. Men i hvert fald, lad os lige se, uden til landsholdet. Spillede en kamp mod Grækenland. Og det var 4-1. Mathias Ros, Nikolaj Frederiksen fra Juventus. Mikkel Damsgaard fra Nordsjælland, ja. Og Mikkel Kaufmann, der scorer. Og Ukraines landshold vinder 4-0 over Kosovo, hvilket er også ret godt. Slået Færøerne 3-1 med Duelund, Mathias Jørgensen og Nicolas Nante som målscorer. De vandt så også over Letland, U19 landsholdet, Mikkel Frederiksen og Mikkel Kaufmann. Så Mikkel Kaufmann, han er i hopla for U-landsholdet. Det er jo godt at se. Der er lidt til fremtiden i hvert fald. Og de så kvalificerede sig til 21 EM i 2019. Det kunne faktisk godt være et mesterskab, jeg selv vil spille. Så tager jeg over U21 landsholdet, og så... Det kunne faktisk godt være, jeg gør det. Altså både styre A-landsholdet og U21 landsholdet. Det kunne jeg godt finde på. De er også lidt... nogle spændende spillere, der er på U21 landsholdet, og spændende spillere, vi kan udtage. Så godt håb for, der er masser af håb for fremtiden. Men i hvert fald, det var det for det her afsnit. Det blev kortere end før, men ja, så er det nogle gange. Jeg vil sige tak, fordi I så med. Håber I synes, det var sjovt at følge landsholdet. Og næste kampe, det bliver så mod Irland og Wales. Jeg tror, vi tager det i et afsnit. Eller tager et afsnit for hver kamp. Det ved jeg, det finder vi ud af næste. Det finder vi ud af næste gang. Men i hvert fald, tusind tak fordi I så med. Husk at like og subscribe, selvfølgelig. Her er det godt.